laver lige en glad smiley. Eller noget med i hovedet. Baby, I'm out of my mind. Try to domestic creature. Baby's an animal. In your nature, She had me feeling like she's ready to blow. What's up? Oh, she come get me, so I get up, follow her to the floor. Spise gamer. Baby, let's go. When I told it, I said yeah. Sunny days, didn't know my face. Such a beautiful girl walking down the street. See some bright brown eyes, the tears coming down. She's such a crown. Where is it now? Senorita, I feel for you, but you don't have to. Tell by his tongue before you're gonna make love. Oh, in the middle of the night. Make me wanna hold you till the morning light. Make me wanna love. Oh, make me wanna fall. Oh, make me wanna surrender my soul. You make me wanna fall, you make me wanna surrender my soul. You make me wanna love, you make me wanna fall, you make me wanna surrender my soul. I've been waiting for someone like you, yeah. All my life. I've been waiting for someone like you, yeah. You make me wanna surrender my soul. Surrender my soul. Yeah! Yeah, du ved det! Du ved det, Medina! Jeg er det bedste! Det er så svært at være så god! Na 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 na. Det er ikke, hvor vi skal synge den her. Alle kan synge den. Oh!
I er på, drenge! Lav noget sweet! Det kommer nu, Kommer der musik? Er den i fokus nu? Hallo, sådan. Der går så lang tid. Hvad? Jeg smadrer dig! Hvad fuck snakker jeg om? Hvad nu? Hvad fuck snakker jeg om? Det var ikke sådan en kys. Lad os indtage en ordentlig kys. Det var ikke det, jeg sagde. Smil ikke til kameraet. Vær sur. Smil ikke til kameraet. Simon! Ja, så står jeg bare og stiger ude i luften, ikke? Fremragende. Go crazy! Show me your beast! What the fuck? Hvad er der galt med dig? Gå væk. Hvor bliver musikken af? Jeg ved ikke. Vi har en teknikker på lige nu, ikke? Ja. Så hvad har du at sige? Jamen, altså, jeg vil gerne takke min mor og min far. Det er min øl. Stop, det er min øl. Så vil jeg gerne sige tak til Gud, du må godt få en tår. Fordi at det er Gud, som har fået mig frem her. Og så vil jeg også gerne sige tak til Sara for at gå væk. Ja. Og så Gå med dig. hold masken, hold! Cut! Så. Anders snakker om, hvordan musikafspilleren ikke virker, /virker. Optagelse 2.
Ja, men det sker det, at vi er ude på banen, ikke? Og jeg ligger ude på venstrefløjen, ikke? Og så er det jo selvfølgelig musikafspilleren, han kommer hen imod mig og takler mig lige sådan der, ikke? Nu lyder det som om, vi er ved at få gang i ham igen, ikke? Altså, altså, umiddelbart så lyder det som om, at der er lidt kras stadig med teknikken. Nej, du skal holde mikrofonen her. Men altså, umiddelbart så tror jeg, at vi har en rigtig god kamp foran os med hensyn til musikafspilleren. Også med hjælp af Simon, vores vært her. Og ellers så har vi faktisk teknikken på arbejde med det, ikke? Og på den anden side, så vil jeg også sige, at de dragedyr, du har købt på nettet her den anden dag, de er faktisk også rimelig madfungerende. Så altså, umiddelbart går det rimelig dårligt med teknik, der er her. Må jeg få den igen? Og ellers så... Har du noget at sige? Har du noget at sige? Har du noget at sige til dit forsvar? Jeg skal forsvare. Ikke noget. Godt. Hey! Okay, hvad har du at sige til dit forsvar? I forhold til hvad? Anklagen. Er musikafspilleren ikke virket lige før? Det var ikke mig, der stod ved det. Altså kan det ikke være min skyld, at det gik i stykker. Bevis det. Kameraet var ikke tændt, så jeg kan ikke bevise det. Hvor var du? Klokken 20:50. Jeg sad derhen, hvor Emma sidder lige nu og snakker med Pete. Fint. Hvor var Joachim Nilaus med klokken 20:50 for 4 minutter siden? Sad han ikke der? Jo, tror jeg. Er du sikker? Kan du konfirmere det? Ja. Godt. Vi har draget den konklusion, at dit alibi er skudsikkert, så det var ikke dig, der ødelagde musikafspilleren. Det var godt. Guys, hvad fuck laver du med musikafspilleren? Ja, hvad fanden har du lavet, mand? Så ødelægger du den bare. Hvad fuck? Jeg tror på dig. Hvad fuck laver I Danmark? Det er noget lort, det der. What the fuck? Prøv lige at se den barrikade, mand. Det er ingenting. Fuck, det er lort. Nej, så... Hvad fuck? Nej. Hvad laver I Danmark, mand?